Stiger jeres CPM-priser også på Facebook, så bør den næste kanal til jeres marketingmix være YouTube Ads. Men så spørger du måske, kan YouTube Ads overhovedet bruges som en konverteringskanal? Ja, i den grad. I USA der ser vi flere og flere cases, hvor webshops de skaber salg via YouTube Ads, og med stor succes. Hvis du også vil have muligheden for at skabe salg via YouTube Ads, før alle andre i Danmark, så kan du allerede lægge strategien i dag. Som et Google Marketing-bureau, der har vi udarbejdet det, vi kalder for YouTube Ads Masterclass. Tilmeld dig nu og få vores masterclass tilsendt. Jeg glæder mig til at se dig.